Det kan godt være, at de synes, det er mere varmt end i deres skur. Her var det. Den var jeg ude for os. Hvad er der derinde ved de gøde? Er det rigtigt? Den er meget ude for os. Se, de snakker til os. Er vi ikke søde? Jo. Ja. Oh, prøv at se, der ligger en gulerod dernede. Hvad er det for, man spiser den? Hej. Hej, lille gød. Nå, du ved godt, hvad de vil have, hva'? Ja, det er det. De kender mig godt. Ja. Vi spiser pasta. Hva? Suhaib, kom herover. Suhaib, du skal lige komme her, og du går lidt. Ja, kom med dig. Ja. Jeg tror hellere, de vil have noget pasta, Ibrahim. Ja. Jeg synes, de altså lige er lidt mere lækkert lige nu. Åh, der er igen. Der er nogle jordnødder. Ja. Er de fine, Suhaib? Ja, de er fine rødder. Jeg får helt lyst til at snakke, så man hører den der knaselyd. Ja. Jeg kan spørge, hvad var der, ja. Ja. Altså.
Hi. Oh, den er lige mundt endnu. Måske fordi der er nogen, der får en pære herovre bagved. Det kunne da godt være. Det var det. Den folk kunne finde sig også. Den kunne simpelthen godt tænke sig at få noget af den her, tror jeg. Ved du hvad, jeg tror ikke, den vil have det, Theodora. Den vil hellere have noget, der er lidt friskere, tror jeg. Ja, jeg tror ikke, den vil have det. Nej, jeg gider ikke have det. Theodora, den vil ikke have det. Den kan ikke, den vil ikke have det. Den vil have noget friskere, tror jeg. Thank you.
Nice, Sassy. No, no. Nice. Hey, Sassy.
Ja.